sikrer de bedste priser. Effektiv drift af print- og trykmaskiner. Ingen fordyrende konsulenthjælp. Det er principperne hos Discount Print. Hos os er alle dyre mellemled skåret væk, så du som kunde kun skal koncentrere dig om dit arbejde, mens vi producerer dine opgaver så hurtigt som muligt og til markedets laveste priser. Discount Print er ejet af Damgaard Jensen A/S, som beskæftiger over 200 medarbejdere i både Aarhus, København og Vilnius. I vores webshop kan du nemt og hurtigt uploade en trykklar PDF-fil. Du står for den grafiske opsætning, vi tager os af resten. Når først du har oprettet dig som kunde, indtastet leveringsadresse og leveringsform, kan du i ro og mag uploade de ønskede filer via vores bestillingsformular. Med et par enkle klik når du hurtigt og ubesværet til en gennemført ordre. Næste gang du besøger os, er alt, hvad du skal gøre, at logge ind med dit password, så er du i gang igen. Hos Discount Prints kundeservice er vi en stab af grafiske uddannede folk med mere end 50 års erfaring fra grafisk industri. Det betyder, at vi ikke går på kompromis med kvaliteten. Hos os er det nemt og billigt, men vi sikrer, at du modtager et produkt, du kan være stolt af. Discount Print. Nemt, hurtigt og billigt. Mere simpelt kan det ikke gøres.